I sidste episode lavede jeg det her mega fede Cover Factory. I denne video kommer jeg til at lave et kæmpe stort Iron Factory. Og det her det er et af mine helt sikkert yndlings layouts til en Satisfactory fabrik. Og det er langt meste af det er load balancing. Offcam har jeg også fået rykket vores Catarium Factory ned. Og eftersom at jeg i sidste episode fik rykket af vores midlertidige Iron Factories ned, så byggede jeg også nogle midlertidige op igen og rykkede dem ned. Jeg har også unlocket to ting i Awesome Thinking Offcam. Det er Modern Catwalk og Ladder. Og jeg har også lavet to videoer med det her layout. Og alle layouts og ting og sager er nede i beskrivelsen, der er links til. Så lad os bare komme i gang. Jeg har fået rykket hoppen ned, jeg har fået rykket equipment workshoppen og mammen ned og råsomsænken. Så vi er helt klar til at lave den her fabrik. Jeg har også herhenne jeg har lavet noget midlertidigt storage, som du kan se her, bare fuld af ting og sager. Men hvis jeg lige lægger min mam igen, så vil jeg gerne have unlocket noget. Ikke derinde, men er det herinde? Ja, jeg vil have unlocket den her. Så vi skal lige have en craft bench i gang. Så skal jeg lave to alien protein. Og hvor er det nu her, Mads? Alien organisms. Der. Og det er faktisk 50 voters, det er ret meget. Hvad med den her, det er steel beams? Det kan jeg ikke, det der kan jeg heller ikke. Sådan der, så vil jeg have equipment workshop. Fordi nu kan jeg lave de her protein inhalers for dem her og alien protein. Og se lige her, jeg har kunne lave 60 af dem plus der, så kan jeg lave 10 mere, så jeg kan faktisk lave 70 i det hele, som er rigtig rigtig mange. Altså de her, de kan give fuld liv bare for en. Sådan der. Så skal jeg have en lookout tower. Og offcam har jeg også unlocket dem her. Det kostede ikke så meget. Og jeg har jo nok tickets efterhånden. Så den skal, okay, vi bygger bare herfra. Den skal være 14 bred. Faktisk kun 12. De foundation, som jeg bygger lige nu, de bliver rykket ned, så hvis du bygger sammen med mig, altså også bygger det her fabrik ind i din verden, så skal du ikke bygge de her foundations. Sådan der. Så er vi færdige med det her. Der kommer flere foundations. Den her linje, den kan jeg faktisk ikke rykke ned, fordi den er, den connector det hele, basically. Så hvis jeg rykker den her ned, tager en PowerPole Mark 2, så kan jeg bygge uden om her. Så der. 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 Sådan der, og så kan den blive connected til derhen. Der. Og så kan den der blive rykket ned, og den der blive rykket ned. Og det hele fortsætter stadig. Så jeg skal lige have her. Bare lige sådan der. Men der er to etager i det her fabrik.
det ene, det nederste, der bliver der kun lavet skruer, og alle de ting, der bruger skruer. Og på lag nummer 2, der bliver alt andet lavet. Og det her, det er en belt along, så du kan følge med, når jeg bygger det her. Og det er kun standard opskrifter eller recipes. Så vi har skulle gerne have 3, vi har en der. Hvis jeg lige scanner for jern. Der. Der. Og hvor mere? Jeg skal bruge 3 iron nodes. Der. Iron. Er det lige her? Ja, der er faktisk en dumt. Ej, det er faktisk rigtig irriterende, det der. Ja, den er pænt meget i vejen. Er det ikke her et sted? Jo. Så den mine, den skal faktisk stå lige der. Det er træls. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi kan gøre ved det som sådan. Jo, jeg ved det faktisk nu. Jeg rykker alt det her ned igen. Så i stedet, så tænker jeg, at jeg bygger trætten ud her. Der. Og så 3 mere. 4. Det er for den der ekstra. Nå, det der, det er dumt. Men så... Jo, ved du hvad, vi gør sådan her. Og så bygger vi ud. Og ud. Og ud. Og så bygger vi bare lige hertil for nu. Sådan der. Og så bygger jeg lige det ekstra herude. Så der. Og der. Og der. Sådan her. Lille ændringer i planen. Men så skal du have en smelter. Der tænker jeg, at vi bygger en herfra. Så jeg siger, er ikke bedre at bygge den herfra egentlig? Eller så bygger vi den. Jo, vi bygger den herfra. Og så tager vi så 2 afstand. Sådan der. Der. Og der, 2 afstand. Der og der. Så bliver der faktisk lidt ekstra afstand. Jo, de skal faktisk lige rykkes en tak herover mod. Der. Der, der, der og der. Sådan her. De her, de skal alle sammen lave iron ingots på 100% clock speed. Og fordi alt her skal køre 100% clock speed, undtagen miners, når de skal køre 200. Men
Så når jeg så får Miners Mark 2, så kan jeg opgradere dem til Miners Mark 2, og så få noget ekstra der. Eller så få min overclocking chance tilbage, hedder det. Hvis jeg bygger ud her, der skal vi faktisk have en 2 meter rampe på de fall. Så skal vi have en 4 meter her, sup. Der, og så skal vi have en miner mark 1. Der. Det ser fint ud. Der. Og så bygger vi lige sådan en 9 3x3 rundt om her. Den skal så overclockes til 200%. Så skal vi have en Mark 2, der så går ud fra mineren her. Og jeg har fået lavet en masse reinforced iron plates og rotors og alt det der i eller off-cam hedder det. Så der vi gør lige sådan der. Og da, det bliver lidt underligt det der. Men det er der ikke som sådan noget at ved. Så kører du den herhen til midten. Der. Og derop til. Og skal vi have en splitter. Der. Og der det bliver en manifold line. Der, og du skal ikke have en splitter i den anden ende. Så her, så kører du den derud. To tilbage. Der. Og det er det mark 1. Så 30 og 30. Der. Og skal den her, det skal være en mark 2. Og skal det her være en mark 1. Og det her, det skal være en mark 2. Der. To tilbage. Sådan der. Så kommer der 30, 30, 30 og 30. Og det er, de laver iron ingots. Det er rigtigt. Og så skal jeg have en splitter. Der er. Den skal faktisk være i midten. Nej, det er faktisk fint nok sådan her. Der. Den skal være aligned med den der. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Så skal jeg have en Mark 1 conveyor. Den skal gå derfra, og derinde i, derinde i, og derinde i. Og der, så skal vi have en constructor der, og der, der, og der. Der og der. Og der. Ja, det der, det er så rigtig uheldigt. Det jeg kan gøre, det kommer til at se forfærdeligt ud. Kan der være en der måske? Det kan faktisk godt være, at jeg kan sætte den her. Nej, vi gør sådan her.
Jeg tror altså godt, jeg kan den her. Nej. Der. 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 Og der. Så nu skulle der være en konstruktor foran alle splitterne, og en konstruktor ved siden af alle de konstruktorer. Så skal jeg have derover i. Der. Og det skal alt sammen være Mark 1. Sådan der. De her, de skal alle sammen der. Watch, for copy, paste. Så nu skulle det hele indtil videre se sådan her ud. Så hvis du kan se her, så skal du have splitter. Så skal du også have en splitter for, nej, så skal du have en merger foran der. Igen splitter. Der, så merger. Der. Der, hvilken vej? Den peger den rigtige vej. Og der. Nej, det der er forkert. Den skal så være her. Så det hele skulle se sådan her ud. Så skal vi have igen. Og det hele her, det skal være Mark 1. Så der. Og der. Så det er, de laver 15 watts i minuttet. Så der skulle komme 30 ud af alle dem her. Så skal du have, foran alle mergersne, der skal der være en splitter. Og splitter. Og splitter. Og splitter. Så skal du have en Mark 1 konvejer mellem her. Og der kan du faktisk bare tage den her og dobbeltklik. Sådan her. Så skal vi have lige extend her. Der. Og det der er faktisk lidt irriterende. Kan vi ikke, nej, ved du hvad det er? Vi gør ikke noget ved det. Så skal vi have 12 konstruktorer. Ja, det der, det flipper faktisk. Så hvad kan vi gøre? Der, hvis jeg sætter den der. Så den kommer til at flippe med der. Men det kan også godt være at ændre den her container på et tidspunkt. Så det gør ikke noget lige nu. Så det jeg plejer at gøre, det er at sætte 11 konstruktorer til to-do-listen. Fordi der, vi har allerede placeret en. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og så går den her lige en over. Og hvis du ser, så skal den også være aligned med her. Og det skulle alle konstruktorer faktisk være. Og smelteren skal også. Så nu bliver det her lidt tedious.
eller hvad man skal sige, der. For det første, de skal alle sammen lave scorer. Så scorer, copy, og så kavler man bare op her. Paste. Sådan her. Så tager du alle splitter her i. Der i. Der. Og der. Så tager du den her. Jeg mangler selvfølgelig Iron Plate, men det har jeg jo lige herhenne. Iron Plate der. Det er fint. Så vi starter bare lige herhenne. Du kan selvfølgelig også starte i den anden ende. Men så kører du den ud her. To tilbage. Der. To tilbage. Der. To tilbage. Der. To tilbage. Der. Og det kan godt se det skævt det her. Det er lige. Så her, så gør du bare det ved dem alle. Faktisk. Og så skal hele din fabrik se sådan her ud. Fuldstændig nice og clean og alt det der. Og så skal du begynde at lave foundations herhen til. Den der, den duer ikke. Så den kan jeg lige fjerne. Sådan her. Og nu skal vi begynde på det sjove load balancing her. Så der skal være en, ja, hvordan er det, merger her og merger der. Merger der og merger der. Så skal der være en merger herover. Og en merger der. Så skal vi have en splitter der. Og en splitter der. Og en splitter der. Så skal der gå. Der, det kan godt blive lidt kompliceret. Så konveyorbelt mark 1 der. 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 Fordi der, det kommer til at være rigtig, rigtig meget load balancing. Det, det skal ikke connectes. Der. Og der. Og der. Der og der. Så skal den her gå ind i der. Den her skal gå ind i der. Den her skal gå ind i der. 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 Og hvis jeg lige kan komme op igen, så skal den her ind i der. Så hvis det giver mening, hvis jeg sætter en assembler her, den er midlertid. Det er bare for at vise noget. Se, Reinforced Iron Plate skal bruge 60 skruer i minuttet. Rotorsene skal bruge 100 skruer i minuttet. Så alle de her, de laver 40. Så 40 kommer i her. 40 kommer ud her, det er 80. 40 kommer ud her, bliver splittet til 20. Der, der. Så 20, 40 og 40, det er 100. Det samme her. Så 100, så har vi to assemblers til rotors. Så her 40, 40 og 20. Så har vi en T-assembler til rotors. Og så der har vi 20 og 40, det er 60. Så har vi til reinforced iron plates. 40 og 20,
det er 60 igen til Reinforced Iron Plates, og 20 og 40 igen til Reinforced Iron Plates. Så vi har 3 assemblers til Reinforced Iron Plates, og 3 assemblers til Rotors. Hvis jeg så lige sætter dem ned. Og det kan sagtens være, at jeg ændrer positionen af de her assemblers senere, men jeg sætter dem bare lige her til proof of concept. Så der. Og nej, det skal faktisk ikke være der. Men jeg sætter dem bare lige, hvor de alle sammen peger den der vej. Og den der vej. Jeg har faktisk lige glemt noget. Den her der kan ikke komme helt så. De her samplers, de skal skubbes en foran. Så deres hitbox, faktisk den skal faktisk være der. Så dens hitbox ligner op med foundation, og den er den lige er en for kort. Nej, vi gør sådan der. Der. Og så skal de her to også line op. Så der. Og der. Det er til Rotors. Så har vi en her til Reinforced Iron Plates. Og så skal den altså pege den anden vej til Reinforced Iron Plates. Og den her til Reinforced Iron Plates. Så skal vi have Mark 1. Mark 1. Mark 1. Mark 2. Mark 2. Mark 2. Så skal vi have den her til Rotors. Copy. Paste. Og paste. Reinforced Iron Plates. Copy. Reinforced Iron Plates. Copy. Paste. Og paste. Så nu skulle det meget gerne se sådan her ud. Med 6 assemblers i det hele. Så skal vi have en anden etage. Så vertical mode. Så sætter vi der. Og der. Og der. Må det være. Det er lige fordi, at så hvis jeg sætter den her, ja, så dækker det ikke ned i den der. Så der. Og så skal den faktisk bare cover det hele. Så skal vi faktisk også have hvis jeg lige der gør sådan her, så skal vi have en 3 gange 3 platform her. Og så skal vi have en basic wall omkring den her. Eller en basic wall 1 meter. Sådan her. Og jeg går ikke alt for meget ind i at dekorere det i den her video. Det bliver en anden video, hvor jeg dekorerer fabrikken mere. Så skal jeg have de her catwalks. Og så skal jeg bare lige have den default her.
Den der vej. Og så kan jeg snap dem til her. Der. Der. Er det ikke bedre at skubbe dem en hen? Men jo, så gør vi sådan her. Det her, det kan så blive til en 1 meter rampe. Nej, det bliver en 4 meter rampe. Sådan der. Nej, det bliver nu kan jeg beslutte mig. Der. Tror jeg. Nej. Har vi ikke unlocket? Hvis jeg lige tager mine kuponer her, fordi nu vil jeg have unlocket noget mere stof. Har jeg en fixit-job stående herhenne? Nej. Nu skal jeg lige se, hvad jeg gerne vil have. Så det bliver conveyor walls, door walls, quarter pipe pack, quarter pipe extensions pack, WM set, half foundation set, wall power outlet mark 2 og conveyor lift floor hole. Så det blev næsten alle vores kuponer, der lige fløj der. Så jeg putter resten der i også hop parts. Fordi at så skal jeg have kan jeg gå op her hvis jeg hopper, så er det også fint nok. Hvis jeg så siger walls side door wall der, så kan jeg faktisk ikke engang komme ind. Okay, hvis jeg ikke kan komme ind, så er det ret godt. Men så kan jeg have en catwalk stairs default. Der, og den er bare midlertidig. Nej, faktisk kun her. Så skal jeg have der og der. Det går så lige op til en conveyor. Ja, flot. Men det er der ikke så meget at gøre ved. Conveyor der. Ja, det er bare satisfactory ting. Men så skal den gå op der. Der. Og så skal den her lige tilbage. Så skal vi have en catwalk crossing der. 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 Og der. Og så skal jeg have catwalk crossing der og der. Så nu kan jeg gå op til lag nummer 2. Så skal jeg bare lige have sat nogle walls på. Og så laver jeg sådan en pattern her, hvor jeg siger 4 meter, 1 meter, 4 meter, 1 meter. Ligesom hvis det giver mening. Så går jeg ind her. Så kan du se, så kan jeg gå ind her til lag nummer 1 eller etage nummer 1. Og der bliver ret mørkt herinde med lumen. Og så kan jeg også gå op her til etage nummer 2. Jeg vil gerne lige sige noget, fordi at jeg har jo lavet det her pattern med 4 meter, 1 meter, 4, 1, 4, 1.
Herover der er 4, 4, 1, 1, 4, 1. Og det er fordi, så passer det meget bedre her med døren. Så der ser det lidt anderledes ud. Men det er der ikke rigtig så meget at gøre ved. Jeg kan måske gøre sådan her. Og så sige 1 meter, 1 meter. Der. Og der. Sådan her. Ja, det ser lidt bedre ud, tænker jeg. Eller hvad? Jo, ved du, det er fint. Vi kan altid ændre det. Så skal jeg bare have sat de her foundations ned. Og det er bare 1 meter foundations. Der er en ben inde i her. Så går han væk nu? Ja, ja, farvel. Men jeg håber ikke, det bliver for mørkt herinde, ellers så slår jeg lige lumen fra midlertidigt. Ja, bare lige sådan, jeg kan optage, så slår jeg lige lumen fra. Fordi jeg kommer til at sætte noget lys herinde, når... hvad hedder det? Når lumen... Når jeg unlocker dem. Lad os sige det sådan. Så... Men det jeg så nu lige gør, det er, at jeg tager en conveyor lift floor hole. Så sætter jeg den lige her foran. Kigger helt op. Og så gør jeg det ved dem alle sammen. Sådan her. Og så skal jeg have en lift. Mark 1 er jeg ret sikker på. Ja, mark 1. Sådan der. Og de skal være på default build mode. Sådan her. De skal bruge 30 iron plates i minuttet. Så det bliver de første tre her. Det sidder lidt skævt. Kan man ikke? Ja, det er lidt træls. Jeg tænker, jeg flytter lige den her assembler. Det sagde jeg jo nok. Velkommen til lidt senere i den her episode. Og det kan godt være, at vi flytter flere end den her. Jeg kommer i hvert fald til at flytte storage binsene. Så det her clipping, det skal ikke lige tage jer af. Så tager jeg også lige her og extender den her lidt længere ud. Så det kommer til at blive en lille bitte smule skævt. Men jeg siger her. Der, så skal vi have en merger. Her. Sådan her. Og en lift. Der går ind i den der. Og så skal den lave iron plates. Så der kommer 20 her i. Hvis jeg får en T-konstruktor. Så skal vi have en splitter der. Og der. Så den skal også lave iron plate. Så 20 og 20. Så kommer der 10 væk herover til. Og så kommer der 30 hernede i. Som er hvad assembleren skal bruge. Så skal jeg have... Kan jeg ikke sætte den her constructor her? Og så sætte en merger
Her vil det her virke. Ej, det kan jeg allerede se nu, at det vil det ikke. Så jeg skal have en, i stedet have merchant der. Liften, den skal gå direkte ind i. Og så skal jeg have den der. Og en constructor. Der. Iron plate. Så nu er de her to sådan set completed. Det jeg så skal have, det jeg skal have to konstruktorer lige her. Ja, okay, det ordner jeg lige. Sådan der. Og igen, de her, de skal alle sammen lave iron plates. Så skal vi have en merger her. Og den skal bare gå direkte ind i. Så skal vi have en splitter her. Den skal gå direkte derind i. Og så skal jeg have en der. Og så det er 10 minutter iron plates, der kommer ud her. Der kommer 10 iron plates ud i minuttet her, som skal ind i en storage container. Så her der skal jeg faktisk bare have en merger og en merger og en merger. Og så skal jeg have en lift der og der. Og så skal jeg have en, så skal jeg have 4 konstruktorer her. Sådan der. Så skal jeg have der og der. Vi er enige om, at det er 4. Og det er 3. Ja, vi starter også lige med 3. Så skal de så gå derover i. Og så skal jeg have en konstruktor lige her, tænker jeg. Kan være lige der. Er det ikke et dumt sted? Så det kan godt være, at jeg skal lave det her om. Men hvis vi lige starter med så at sige her. Splitter, der og der. Jeg tænker godt, vi kan gøre, kan vi ikke få den derpå, og det er også dumt. Sådan der, det er fint. Og det ser lidt dårligt ud. Men jeg tænker godt, at vi kan gøre sådan. Så det bliver også lidt manifold. Tingeling. Der. Og så skal vi have en splitter der. Og der. Så skal den her væk. Og så skal vi have den der. Derover i. Den skal så gå herned i. Og så skal vi have det samme her. Der og der.
der. Og... der. Og så skal vi have... den her, det er vigtigt, den er på soup. Så skal den gå... deroppe i. Og det her, det er bare aesthetics. For at få det her til at se noget bedre ud, så det ikke bare floater ud i ingenting. Sådan der. Så ja, det ser lidt ikke helt vildt godt ud. Men det virker. Og det er lidt finicky og lidt af hvert. Så alle de her konstrukter, de skal så lave Iron Watch, copy, paste, paste, paste. Herimellem skal vi også have to konstrukter, der igen skal lave Iron Watch. Ej, come on. Så gør vi bare sådan der. Ja, det kommer til at klippe lidt. Sådan her. Vi skal igen lave Iron Watch. Og Iron Watch. Så skal vi have en Merger. Her. Og det er bare til, så vi kan få nogle Iron Watch i storage. Så den skal igen gå hen til storage. Jeg tænker også lige at gøre sådan her. Og sådan her. Bare lige for at markere de ting, der skal til storage. Men nu skal jeg have smelterne. Og du kan se, det er meget simpelt her, fordi de her... de skal bare bruge 30. Og en smelter laver også 30. Så de første 5 skal faktisk bare have 30, sådan. Der. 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 Det er 3. Det er 4. Og det er 5. Så skal de bare connectes med en Mark 1. Herinde imellem. Og alle smeltersne, de skal bare lave iron ingots. Copy. Paste, paste og paste. For iron watchne, der er det lidt anderledes. Fordi at de skal have ligesom begge. Eller de skal kun bruge 15. Så der. Så skal hver anden have en splitter. Den der. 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 Og der, det er rigtigt. Og det jeg så også gerne lige vil, det er, ja, de skal faktisk rykkes ned igen. Og det er fordi, at så aligner vi dem lige ordentligt. Så smelter. Der. Og... det er sgu da ikke helt rigtigt, det der.
den skal være sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan her. Sådan der. Sådan. Jeg tror ikke den er den. Jo, det kan den faktisk godt nok hele vejen. Der. Så skal vi have den der. Den der. Den der. Den der. Og den der. Den der. Den der. Den der. Sådan her. Den her, den skal gå hele vejen derover til. To tilbage. Sådan der. Og så skal alle de her smelter lave iron ingots. Sådan her. Og nu skal vi så have et extracted iron. Fra den der og den der node. Men nu skulle hele layoutet også gerne se sådan her ud. Så den her, den fjerner jeg lige. Og så sætter jeg i stedet en conveyor wall med 3. Så kan vi så tage en Mark 2 deroppe i. Der. Sådan. Og så skal jeg have en conveyor lift. Den går deroppe i. Der. Og der. Så skal den være reversed. Der. Jeg mangler selvfølgelig iron plate. Men det er jo heldigvis, at det er lige præcis det, den her iron factory laver. Så der. Nej, det skal faktisk være Mark 2, det her. Der. Det der. Det er ikke særlig godt. Men det er så lidt, at jeg tænker ikke, det som sådan gør det store. Lige nu i hvert fald. Så. To. Og så skal den gå ud til cirka midten af ironnoten. Så skal vi have den her 3x3 platform. Så skal den her gå ud til midten. Så skal vi gerne have en 3x3 platform. Og så skal vi have 2 miners Mark 1. Og jeg skal også lige have den der og den der. Men den her, der. Og så skal det være en Mark 2 conveyor. Der skal gå hele vejen herned ind til midten. 2 tilbage. Herned til 1, 2, 3. Der. Og skal den gå herhen til. Og der, Annie. Ja, det er vigtigt, at den går hele vejen ind i liften. Så skal jeg have en miner herover. Og den skal så gå derhen til. To tilbage. Herhen.
står tilbage. Her er han. Derpå. Og der, nu opdager så lige, jeg har brugt mark 2 i stedet for mark 1 i stedet for mark 2. Så det skal selvfølgelig lige ændres. Der. Og der. Sådan her, de her, de skal overclockes til 200%, så de laver 120 i minuttet. Sådan her. Og så skal jeg så have en splitter. Der. Ja, der tager vi bare, fordi sådan i midten af foundation, det kan jeg godt lide. Der. Det er to. Og det er fire. Og den klipper slet ikke med her. Der og der og der. Så skal den første her være mark 2. Så skal den her være mark 1. Og så skal den her faktisk væk. Fordi at der kan vi bare gøre sådan, at du kan bruge splitters, men jeg synes det er bedre at gøre sådan her. Så det gør jeg i den her fabrik. Men du kan gøre det præcis som du vil derhjemme. Der skal jeg mark 2 lift, mark 2 conveyor. Det der, det er selvfølgelig ikke særlig godt. Så bliver vi nødt til at gøre sådan der. Eller kan vi ikke ændre det? Hvis jeg nu gør... Lad os sige, jeg lige fjerner de her conveyors. Så sætter jeg dem bare til der. Der. Og... fjerner liften. Der. Og der. Så sætter jeg en mark 2. Der. 1, 2. Og så sætter jeg den her ved siden af der i stedet. Mark 2. Der. Og der. Og så skal vi have en... Okay, det kan vi så ikke få lov til. Der. Der. Og der. Sådan der i stedet. Det er noget mere clean end det andet. Så jeg skal ikke herhen. Så kan jeg selvfølgelig sætte min lift her i stedet. Og forhåbentlig trække den nice og clean herinde i. Og så skal jeg have en glitter der. Der. Og der. Den er selvfølgelig ikke lined up. Sådan her. Mark 1, mark 2, mark 1, mark 1, mark 1, mark 1. Herhen til. To tilbage. Og derinde i. Og så skal vi have en mark 2. Der.
der. Og en lift. Mark 2 der. Og så skal den gå derind i. Sådan der. Men den her video, den er stadig ved at være rigtig lang. Så jeg vælger at slutte den af her. Og i næste episode, der får jeg færdiggjort det her, den her fabrik. Jeg forklarede Space Elevator Phase 1. Jeg er ret sikker på. Ja, Space Elevator Phase 1. Tusind tak, fordi du så med. Husk at like og subscribe, hvis du har nogle kommentarer. Når du gerne vil skrive ned i kommentarfeltet, skriv det gerne. Hej hej.